Ja, goddag. Det er Magnus Jane, og vi vil gerne tale om arité og dens betydning. Arité betyder, at hvert, eller det er, ja, det man kan sige, det betyder, at hvert menneske har øh, et potentiale for noget bestemt, som man skal efterleve, øh, for at effektivisere samfundet på den måde. Der er meget fokus på ens individualitet og de enkelte styrker, man har, og arité går hovedsageligt ud på at følge dem, øh, henholdsvis i arbejdslivet. Mm. Og ofte når man refererer til arité, så er det lidt et syn på en utopi på, hvordan det arbejdende menneske skulle være. Eller i hvert fald i den bedste betydning højst sandsynligt vil stræbe efter, fordi at arité er en formåen på at opnå den mest effektive samfund muligt. Og det vil så sige, at hver mand eller hver kvinde har en bestemt styrke, og den styrke, den skal de prøve at praktisere på bedst mulig vis. Og det var for eksempel i praksis også set i antikken med atleterne, som ofte havde en forskellig, inden for atletikken havde en sportsgren, hvis man kan sige sådan, som de lagde præg på at styrke og blev ved med at fokusere på, og det var ligesom deres alt og et, og derfor så var det også vigtigt for dem at kunne være så effektive som overhovedet muligt i deres arbejde. Og så har vi lidt om Homers Iliaden og Odysseen, eller Odysseen. Og her der bliver den arité sådan for det meste beskrevet som noget som heroer og noble, altså noget som havde sådan den ekstra pikant af styrke, men samtidig også en fortælling om det sådan lidt højere stående, det lidt mere noble folkeslag, kan man sige. Så det var ikke så meget fokuset på middelklassen og de andre, men det var dem, som sådan sprang ud fra folkemængden, og som havde for eksempel som Achilles og sådan nogle, som havde en vis form for status i samfundet, og som var højt prisværdig. Arete, hun er udstillet som, eller hun er personificeret som en gudinde, blandt andet i Prodikos fortælling om Herakles på Skillevejen, hvor den unge Herakles ikke ved, hvad han ligesom skal gøre med sit liv. Og her møder han Arete og Kaika, som er to gudinder. Arete, som hun står ligesom for det her med et arbejdsomt og retskaffent liv, hvor Kaika hun opfordrer ham mere til at leve et, øh, ja, et mere, hvad kan man kalde det, Altså en mere lemfældig nydelses. nydelsesrigt liv. Ja. Ja. Så man kan sige, det er ligesom de to modsætninger. Ja. Og tak for det. Vi ses.